den store ulv. Den eneste han fik. Jeg kunne se. Skal lige Jeg kan gang. se. Skal lige gang. Den her gang døde jeg ikke. Jeg har vist. Hvorfor er jeg lige opdaget? Vita kommer Han er lige. late. Jeg er på vej. Holy. Sygt titler kan gå. Kan jeg få hjælp til op? Men jeg elsker at spille Evelyn lige nu. Hun er virkelig god. Lige nu har hun god i hvert fald. Ja. Det Det var sådan, sidste gang jeg spillede hende, der var hun bare skrald, men der var hun også virkelig bare nerfed af helvede til. Nå, Raven har ult. Ja, jeg skal nok passe på. Det plejer man at få i level 6, men okay. Det går an på, hvad man gør. Ja, men Raven hun er i level 7. Raven er sikkert recall. Så sejrer hun. Ja, Raven recall. Hun behøver ikke level 6 for ult. Ja, der kommer... Ja. Gonna get him out. Help! Ja, undskyld, du kan godt tage det. Dårligt. Havde du ikke det cool, altså? Nej, åbenbart ikke. Og sådan, hvis du havde det cool, havde du i hvert fald fået hende. Ja, sådan er det. Og hvorfor siger du havde? Du kunne vel godt se, at jeg var langt væk. Nej. Ja, jeg kunne have ultet ham, hvis jeg havde haft ult. Ja. Ja, hvorfor gjorde jeg ikke det, Adam? Det er fordi, jeg er så mærkelig. Ja, Jeg er så mærkelig. I stedet for at få ult til level 5, så får jeg det først til level 6. 6, ja. I level 18. Alle 3 på én gang. Ja. Level 16. Det kan man faktisk godt. Man kan ikke godt tage alle 3 ult på en gang. Ja, det er sådan lidt. Lige pludselig så er man ult, og så er man bare... Bare sådan, efter i level 17, nej, 16, 17 og 18, så er jeg bare sådan alle 3 ult. Ja, det er så det klarer man fint godt. Fuck, der er nogen her. Der er også fint. Det er så godt ikke rigtigt. Ashe går ikke rigtigt. Ashe, hun synes jeg går ret meget i. Det er ikke så godt, du døde 3 gange. Jeg skulle ikke have død 3 gange. Det er mig. Altså læse. Det er nok. Good job. Sjovere, når de prøver at gange mig, ikke? Go, Lasse. Gå ind, jeg kan ulte dig. Det er det, der sker, når de prøver at gange mig. De går altid ind i min dobbeltvæg. Ordentlig meget skade. Okay, Adam, break. Nej, jeg holder lige øje med Lasse. Jeg tror, jeg hopper ind lige om lidt. Okay. Go! Jeg tager den ikke lige nu, på at de er lige sådan... kastet sådan en der i igen. Undskyld, jeg failede rimelig meget der. Det var en dårlig E. Meget dårlig E. Men ja, hun hoppede over på den anden side af den lige før. Så er det noget at vide, at jeg kunne have reddet og have fået dig til at overleve. Men jeg failede, så jeg kunne ikke overleve. Oh my god, hun giver fucking meget damage lige nu, det er helt vildt. Hvem? Evelyn. Jeg clearede lige en wolfcam på et Q. Jamen, så lige køb... Ja, du har købt den blå. Det tror jeg er en god ting. Det tror jeg altså. Altså, lige nu har jeg sådan lige smugkigget ind i LCS. Kill the tower! LCS spiller spil, Dan kører Evelyn. Det er det samme bøde, jeg vil køre. Og 3, 2, 1, go. Kommer midt. Der er ikke nogen midt. Victor. Godt. Jeg skulle nok have taget TP i stedet for heal. Jeg kunne ikke beslutte mig, hvad jeg skulle tage. Jeg tænkte bare heal, det kan man altid bruge. Victor, når jeg gankede, havde jeg ligesom regnet med, at du ville vente på mit gank og ikke bare gå ind. Jeg vidste ikke, at du gank. Tror du bare der. Okay, jeg vil gerne lige have Drake. Jeg er sikker Victor, på, at jeg skal bruge det. Du har blue. Jeg går lige op til Lasse. Du kan tage blue den op, hvis der. Okay, ja, der bare gå ind, Lasse. Gå ind. Go! Var.
Du narrede min æg. Det er Ashe, der er så Victor. Kom her, Adam. Nej, vent lidt, Victor. Nu kan jeg bare kaste min på hende. Oh my god, det er så sjovt at spille Evelyn. Prøv at se, hvor mange kills jeg fucking har nu. Jeg har fucking 4 kills. Hvis det er triple? Nej, det er det ikke. Der triple. Jo, det er det. Han har ikke noget mana. Nej, jeg vil ikke dø. Helst ikke. Fair. Prøv at tænke, jeg har fået 4 kills 11 minutter. Jeg har fået 2. Power og Jeg har fået 1 og døde 4 gange. Okay. Lasse, du kan ikke lige frem sådan slå det, de andre sagde der. Ashe har ikke opgraderet sin ult. Adam, vil du hjælpe med at tage Drake? Ja. Yes. Jeg skal bare lige noget. Oh my god, mit Q på 30 mana, med mit W på ikke noget mana. Let's go. Kom om lidt. Ja, okay. Det er også godt. Godt det der. Jeg ved, jeg skulle lige Lasse og hjælpe. Ja, det er fint. Hjælp ham, så kan jeg komme ned og hjælpe dig. Så han også skal få... Jeg kommer ned og hjælper nu. Jeg kan bare begynde at starte, tror jeg. Nej, det kan godt være, at jeg lige ganker dem lidt først. Nej, det gør jeg ikke. Det har jeg ikke lyst til. Vi har 2 ganker. Okay, Ajax er oppe i top, så det går fint nok. Jeg kan godt tage hende alene. Jeg kommer alligevel ned til dig. Ja. Så du killede Adam. Du fik hende faktisk. Det var med min klon, der sprang lige i hovedet på hende. Kan du ikke hjælpe mig? Skød på hende. Kan du hjælpe mig? For helvede. Jeg har lige ultet op til dig. Løb. Ja. Jeg har ikke brug for hjælp alligevel. Han skred igen. Så når jeg overlevede endda det der. Ja, selvfølgelig. Og Riven kommer også, så måske skal jeg ikke gøre det, Victor. Victor er så pro. Du skal bare QE ham igen, så har du fået ham. Jeg skal allerede gøre guard til en dev cap. Det er jeg også på vej til. Det er så også min første item godt nok. Jeg har næsten Infinity Edge. Ja, godt gået, Riven. Victor står bare bagved dem. Øj, det er noget der. Ja. Jeg vil gå ind på ham, hvis han nåede at komme væk. Prøv at se i den midterste busk oppe i toppen, ikke? Ja, jeg så det godt. Og hun der nu i corner. Nej, lad os skræmme hende væk, skræmme hende ind i næste. Der gik hun derind. Kom nu, Lasse, kill her. Tak. Bare warpane. Kom bare flyvende ind i en sku. Wee! Puff. Nå. Der døde den ting. Jeg kan godt lide, hun bliver fightet der. Okay, ja, den Ashe hjalp meget. Jamen, Ashe er ikke så god til det der med at hjælpe. Ja, det kunne jeg godt se. Eller fighte. Men hun har også sagt, at hun er virkelig lort af de ses, så jeg tænker sådan lidt. Men så er det vel også fair nok at være lort. Ja. Hun er ikke rigtig godt for, at hun er dårlig. Når hun også advares. Ja. Så er det bare det. Irriterende. Ja. Kan du hjælpe med bot, Victor? Ja. Yeah. Godt, kom. Hvad fanden? Aatrox spiller HT. Fuck! Der kommer. Coming mid. Bullshit. Der kommer bare Det er Infinity Edge. Fuck det, jeg køber ninja sko. Klarer du det, Victor? Jeg synes det går meget fint. Vi er usynlige. No. Sani kan se os. Failed. Nej. Jeg fik et kill og kom væk. Ja, men du failede til at være usynlig. Det kan godt være mit lane taler, men okay, jeg har tænkt mig main Ude, Nidalee og Rengar. Nej, ikke Nidalee. Det er selvfølgelig også Nidalee, men også Evelyn. Alle sammen på en gang selvfølgelig. Why not? Holy shit. Extreme kill. Because one of the time is to make steam. Okay, du går ind. Lad os bare gå ind og stå.
Who's the one? I can't Hvad er det en af de sygeste gamer? Go, Lasse, go! Pauli, jeg kommer. Helt det. Nej. Adam, du er en abearm. Nej, det er fundet ud af. Ja, jeg er en Adam. Jeg kommer også op, Look at Lasse. this, look at this. Så der er self-gank. We self-gank every day. Så... Nej, Lasse, du skal ikke... Det er Go! Lasse, du skal ikke stoppe. Det tager jeg ikke bare. Altså, hvad er det for noget pis med, at du stopper med at ikke? Seriøst, jeg elsker... Lige nu elsker jeg bare at spille Evelyn. Hvem kan forstå mig, at jeg elsker at spille Evelyn lige nu? Nå, fint. Åh, fuck. Hvad? Shit. Kan jeg få Panther? Kan jeg få Panther? Nej. I got a shield. Og jeg vil sige, du skal gå væk. Men jeg har en ward et eller andet sted der. Åh, fuck. Nej, jeg burner ihjel. Nej, She burned me. Det er bare Annie. Lucky. Hun må da kunne have brugt sit flash på det der. Kommer derfra herop til, så må hun have brugt et flash. Det lød overraskende, eller næsten lidt for meget, som om du sagde doggy, Christian. Men det jeg sagde var, at hun må da have brugt et flash. Nej, det sagde jeg. Oh shit, lort. Out of sight, det skal vi høre. Lasse, that's a real bad idea. Fuck, jeg blev stående i lang tid. Ja, Panther er bare det stående. Jamen, jeg blev også stående af Annie, det er mere derfor. Okay, så jeg er klar til at ulte dem, der er ikke i live. Vi kan blive stående af alle undtagen Arthur, så Arthur skal nok Nej, jeg tager Ash. Vent med at gå ind, Hun failede sit hold. Hun failede sit hold. Lidt. Ringe alle sammen kan nok også op. Eller stående også. Kan alle det? Det er så. Ja, vores kombo er bedre. Vi er ikke alle sammen lige pludselig. Det er altså, jeg kan stå... Ash er bare med. 5v. Shit. Nej, jeg kan ikke. Det er dumt. Hvorfor har Ash så dårlig en skrue? Du kan ikke gå ned og spille af Gary. Hjælper det? Jeg står bare hen og venter. Jeg står faktisk, jeg går lidt længere væk. Bare, gå bare ind. Go! Klar. Jeg er i gang. Nej, det gør du ikke. Boom! Aha, hvem er rigtig er det der, du godt ved? Tag lige Drake, hvis nu når jeg er der. Ja, Victor, kan du ikke lige hjælpe mig, du er ikke så? Det er min klon. Og nu når I alle er der, kan jeg lige så godt tage den. Okay, jeg vil du hjælpe mig, eller... Jamen, kan du se, hvor jeg er henne? Ja. Jeg lægger rimelig meget. Du render bare rundt i en cirkel nu. Du går ned til Drake. Jamen nu, det er normalt. Så render du rundt i en cirkel nu. Du kan du. Og nu? Hvad? Nå, nej, vi tager sgu da ikke, Ash. Ward lige Drake, hvis det nu er. Det er en ekstra ward der. Ash bliver bare mere top ved. Prøv at se, hvor fast du laver. Hey Ash. Jeg kommer nu. Yes, gangster every lane. Lige nu tænker jeg bare, at Evelyn er bare min yndlings. Fuck, jeg bliver... Bare gå med dig. Ja. Hvordan kan det være, at den Aatrox ikke er død? Seriøst? Så meget langt. Glem på, ja. Han havde fandme meget lifesteal ham der, duden. Det kan jeg sgu da ikke mærke. Jeg annihilater ham bare.
Ashe for meget lifesteal der. Det var sindssygt det der. Du kunne næsten ikke dræbe ham. Det var godt, jeg kommer. Brugte han egentlig sit ult, eller hvad var det? Ja, det gjorde han. Det er derfor han også havde så meget attack speed. Men var det godt, jeg lige kom der? Ja, oh shit! Ringe top. Okay, lad os begynde at stoppe med at engage, hvis mindre vi alle sammen har ult og sådan noget shit. Så vi bare lige bliver stjerner. Jeg bliver bare lige noget med. Ja! Kan vi saver den ikke? Kan vi ikke save den? Ja, kom så. No pain gonna run from this. Not gonna run from Shaco. Good job. Jeg er død. Jeg kan spille en Men pan. næste gang bare sige... Ja, jeg havde ikke kraft. Wait, vores hemmelige kodeord er stealth. Okay. Hey Ashe. Grib. Get feared please. Yes. Oh, fuck. Kill den. Så jeg kan stadig godt ulte, men jeg er ret low life. Wait, ser I også den der minion? Hvad for en? Nå ja, den var stok. Var der minion stok ind i muren? Ja. Nej. Hvordan den kunne det, ved jeg ikke. Men jeg vil gerne lære det. Jeg går op og split push top, hvis det er okay. Ja. Sidst hvis du spruger hjælp. Godt at vi får bot tower. Bot pusher. Og så er Riven også var der. En eller anden gå ind på Ashe. Gå ind på Ashe. Jo. Tag Riven først, Bruno. Hun er... Ja, så tager Riven. Lasse, go. Lasse. Angrib. Wait, jeg går fra 413 movement speed til 491. I'm Sanic now. Hvem er Maja? Lige herinde i bussen. Jeg vil rigtig gerne have nogle af jer engage, fordi jeg gider egentlig ikke engage. Ja, fuck Ashe. Altså, prøv at, lige nu har jeg faktisk ikke misset en eneste farm i det her lane. Du skal fange pænt. Hun overlevede kraft. Fedt. Ej. En grund synes jeg faktisk... Engage, drengen. Jeg synes det er dejligt, at I holder ham tilbage. Lad os engage. Go. Ashe kan stå. Eller Annie hedder hun. Hvad så klon? Holy shit. Hold den tilbage, hold den tilbage. Jeg er i gang med at tage over. Okay, vi holder dem bare beskæftiget så. Ja. Where am I, what? You can't see me. You don't wanna see me. Don't want to see me. Ashe really want to play with my W. Bare på push, vi holder dem her. Bange damn. Nu, okay. Ja, godt. Bare få dem til at lade være med at back. Det er problematisk. Blev stunnet. Jo. De er stadig alle sammen. Jeg tror bare, tag det der tower så skrid. Okay. Det var faktisk bare fortsat. De bliver kraftet med derovre. Jeg er ikke noget Det kan godt være, at vi dør, men oh my fucking... Virkelig, det er bullshit. Hvad fuck kan man være stunnet i... Christian? I 5 sekunder. Læser både Pantheon og Riven. Og Ashe. Og Annie. Ashe var nede ved mig. Og Arthur skal nok op. Så! Ja, det er virkelig meget CC. Det er godt lavet af dem. Jeg tager lige deres blå. Den er nærmest. Nej. Den eneste. Minion i bot. Den er nærmest død. Den er død. Og er der ikke en eller anden, der kan clear bot? Jeg har virkelig dårlig wave clear. Jeg har også dårlig clear. Ej, det har du fandme ikke. Du er en Q. Mig? Jeg er en Q til minion waves, men det er fandme irriterende til turrets og sådan noget, hvor det tager bare lang tid. Det er heller ikke en wave clear. Men jeg er stadig en clear. Ej, Lasse, jeg skal lige se, hvor meget min W, den dræber dem. Eller du kan bare blive ved med at skade dem. By the way. Yep. Der er et andet i Drake, tror jeg. Det var ikke så længe, så har jeg faktisk det, jeg skal bruge til at kunne lave det build, han har bygget. Der var en Annie. En danske LCS-spiller, der spiller Evelyn med en. Jeg recommender det her build. Angrib Annie. Skal jeg bare prøve at tage en nip? Scheisse. Jeg går igen. Skal jeg tage? I got you, Tibbers. Bare firkantet. Løve fanger bjørn.
Easy. Historien om Lasse. Død. Nej, fuck det, jeg skrev. Skal jeg gå efter en hip, eller skal jeg bare blive ved med at få en til at push? Nej, tag en hippe, når du backdoor. Jeg vil ikke kalde det backdoor, men jeg vil gerne kalde det sådan en gate. Tag den uden at blive optaget. Ashe kan ikke rigtig hjælpe. Jeg vil gerne kalde det en gate. Nej. Lasse er på dø. Gør sådan, de ikke kan Ikke det var fordi, hvad fuck kunne jeg misse med min dag. Lad os tage Aatrox. Og så Christian, du kan do it. De porter. No. Nej, jeg kan godt nå det inden der, de når at komme herud med, ja. Men de har købt home guards. Så er der bare sådan et HV tilbage, bare sådan, den døde ikke. Nu har jeg også stillet en ward, så hvis der er... Christian, du har problemer. Ja jo. Ja. Store problemer. Ringe. Du skal se dig noget. Lol, Annie kommer op til dig. Det er sådan. Stop, Annie. Fuck, jeg fik næsten dræbt Riven. Fuck, det er Og hun brugte både ud og det hele, og så kommer Ashe også. Kommer der flere end de to? Nå, vi har en hip. Lad os få push i andre lanes. Yay, the best! Pantheon flashet. Oj. Først mener jeg. Det er godt ramt, Lasse. Cause the stillness can get every lane. Tonight, I'm feeling you inside. Ja, så nu dør du. Beheaded for en vet. Nej, jeg Jeg kommer. Er det bare mig, eller er det mig, der carrier det her team, eller næsten? Du kommer sgu sådan ikke noget? til at dræbe mig. Annie har ikke noget flash. Jeg føler som om, det er mig, der carrier det her team. We are Senix. Det kan godt blive super minions, mand. Det vil jeg selv sige. Go, Victor! Go! Jeg ulter dig bare. Ja, du kan ikke rigtig dø. Ikke mere. Bro, når jeg kommer, så er det bare annihilated. Jeg tror, de gerne vil have mig ned. Du er blevet ordentligt feedet. Ja, jeg skal spille Evelyn igen. Hun er virkelig sjov at spille. Det er vel. Vi skal bare lave det her team igen. Evelyn bliver min main junker. Hun er fucking sjov at spille. Kom så, Ashe. Hvad laver vores Ashe? Run, Christian, run! Hvad så vi kan vente? Adam, you like. Run, please, as your friend, Sonic. Sonic, run. Fuck sick, den der skader. Og Lasse, der står bare der ved siden af sådan. Catch Riven! Dreng. Yes, Dreng. den er gang fik jeg. Dreng, prøv at se mit farm. Ja, for helvede. Prøv at se mit farm, dreng. Hvor fanden er du? Hey, top strip. God Jeg bliver en dig. Hvorfor fuck gik jeg den her vej? 13 farm. Oh my god. Ja, jeg siger, den er heller ikke særlig god til farm. Nej. Nej, men Jeg vil bare sige, Riven skal vi have først ned, og så skal vi have Ashe. Nej, Panther, og så Ashe. Vi kan godt tage Ashe først. Og damage, og hun har range. Ja, bare Riven, hun er face skades. Plus der, hun er fucking... Ja, Really? tag Riven og så Ashe. Ja. Men mere fordi, at Ashe, hvis hun kan få lov at stå derude, så kan hun købe virkelig meget damage. De andre, de er også nødt til at købe lidt ting. Jeg køber bare det som SS. Død! Run for it, Christian. Run. Prøv at se vores top. Det er jo godt, du fik pushet så meget, Lasse. Bare for at sige Ja. det. dreng, jeg er da også ved at blive lidt feedet sammen med Adam. Ja, og jeg er bare Jeg er 11 overrasket kills. over, hvor mange kills jeg faktisk har. Men jeg går bare rundt Jeg har med over 11 mange kills til assists Pavlov. også. Det er bare TP, der ulter ind på jer. Vi mangler bare at få midt i gang og bot, og så har vi vundet. Jeg vil sige, de andre lanes er også fint i gang med at pushe. Ja, nemlig bare sådan, hvis vi får dem bedre i gang. Men kan du så... Nu begynder vi igen at distrahere deres team. Ashe, hun er nødt til at holde top. Ja. Så holder vi de andre fire, så pusher du igen, Christian.
Måske er det faktisk bedre at lade ham push, fordi han har mere damage. Ja, jeg annihilater bare. Ja, jamen så du kan blive en hos teamfight. Faktisk ikke lige hoppe ind på den der. Hvis Pathfian kommer, så... Kom, så tager vi Riven. That's it. Why do you do that? Altså, jeg slår en lille tilbage. Kom her alle sammen, kom her. Altså, tand. Hvad fuck laver I altså? Go! Det er bare os tre. Altså, jeg bare sådan, go. Riven står bare dernede i... Ja, hun aner slet ikke, hvad der sker. Nej. Ej, det var et godt game alligevel. Det var et godt game alligevel. Cause tonight, stealth is gonna kick your high.